Her er historien om pigen med de gule gummistøvler. Her har vi gummistøvlerne. Hjælp mig med at binde dem. Ja. Og her har vi pigen med de gule gummistøvler. Hun er sammen med sin mormor i dag. Så er den. Og de skal ud. Pigen med de gule gummistøvler. Ud. Hun skal lidt ud. Og siger mormor, jeg skal lige have min jakke på og ordne nogle ting. Så kan du lige vente ude på altanen. Pigen med de gule gummistøvler venter på mormor. Hun er længe om det, tænker pigen med de gule gummistøvler. Altså bliver hun snart færdig, tænker pigen med de gule gummistøvler. Og tænk, så kommer mormor og siger, ved du hvad, vi er ikke klar endnu, for dine gummistøvler, de skal vaskes. Tænker pigen med de gule gummistøvler. Så må jeg jo vaske dem. Ja, siger mormor. Vend dig herom mod kameraet, så man kan se gummistøvlerne. Kig ind i kameraet, Sådan. så alle de andre, der skal se filmen, også kan se de gule gummistøvler blive vasket. Og så vasker pigen. Hun er rigtig god til det. Og pigen med de gule gummistøvler sidder og tænker på, hvad de må skal i dag, mens hun vasker. Vasker hun først med den med sæbe. Se, siger hun. Og så skal de tørres af med kluden. Hele vejen. Ej, de bliver så flotte. Nu bliver de flotte. Nå, men pigen med de gule gummistøvler sidder også og tænker på, hvad de skal i dag. De skal nemlig over og se pigen med de gule gummistøvlers børnehave. Når de er færdige med at vaske gummistøvlerne, så siger pigen, så tager jeg dem bare på. Den der. Ja. Nå. Sådan. Så fik pigen med de gule gummistøvlerne på. Og så er vi klar, siger mormor. Så går pigen med de gule gummistøvler op ad trappen. Jamen, siger mormor, vi skal jo ned med elevatoren. Jamen, vent lige lidt, siger pigen med de gule gummistøvler. For heroppe, der er der nemlig noget rigtig sjovt, jeg lige skal se. Hvad kan det være, tænker mormor. Jeg skal lige se, om ikke der er et dukketeater her. Et dukketeater, siger mormor. Ja, siger pigen. Se selv, jeg tænkte det nok. Der var et dukketeater, der handler om nogen, der ligger i en seng, og en, der læser i en bog. Og hende, der sidder og læser i en bog, hun læser en historie, så pigen med det lille barn bliver rigtig glad. Nu kommer jeg ned igen, siger pigen med de gule gummistøvler. Nu har jeg set det. Nå, tænker mormor. Det er nok noget, hun forestiller sig. Og så kører de ind i elevatoren. Pigen med de gule gummistøvler kører på sin løbecykel. Og hun trykker på knappen, og vups er de nede. Og så går det bare rigtig hurtigt over til børnehaven. Pigen med de gule gummistøvler har fået en rød jakke på, og hun kører hurtigt på sin løbecykel ned forbi legepladsen.
og hen forbi alle lejlighederne, der ligger i mange etager. Pigen med de gule gummistøvler passer også godt på bilerne, kan du se. Hun bakker og står og venter. Så nu er der ingen biler, siger pigen med de gule gummistøvler. Kom nu, mormor. Jeg kommer nu, siger mormor. Men du er jo så hurtig. Og så kommer de ind i børnehaven. Ja, skulle da se, hvor hun var. Jeg har slet ikke set Pigen med de gule gummistøvler og mormor. vuggestuen. Og tænk engang, de ser en løve. Ja, Det er meget farligt, siger pigen med de gule gummistøvler. det er Gå farligt. væk med dig. Jeg går væk med dig, siger så mormor. kom væk med dig, løve. Og så går løven. Jeg er væk med dig, Vi løve. vil se, vi skal komme væk. Vi prøver igen. Kan du så gå væk? Kan du så gå væk, siger pigen med de gule gummistøvler. Væk med dig, løve. Væk med dig, løve, siger hun. Og ellers så kommer vi efter. Og så lunder løven væk. Hen i børnehaven må man ikke have de gule gummistøvler på. De står pænt udenfor og venter på pigen. Men pigen skal lige lege lidt mere. Hun er ikke helt færdig. Hun vil gerne op og gynge lidt i den her. Og så leger hun det et skib. Og jeg sejler, og jeg sejler, og jeg sejler. Jeg bliver så søsyg, og jeg bliver så søsyg. Og jeg sejler, og jeg sejler, og jeg sejler. Jeg bliver så søsyg, jeg bliver så søsyg. Du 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 du. Kom, siger mormor. Vi går hen på et museum. Der har de en stor sten. En stor sten, der er runer på. Og alle runerne falder ned. Og så går det ud på, at man skal sparke dem op igen. Det er rigtig sjovt. Ja, der ramte du. Og der leger pigen med de gule gummistøvler ret meget. Lige som mormor bliver træt af Ja, det. ja, nu kom den op. Der er nogle flere her. Ja, nu kom den op. Og Er så der går de det? hen og kigger på nogle ting, som man skal røre ved for at gætte, hvad det Så er. prøv det andet hul. En pigen med de gule gummistøvler. Hun kigger efter. Der er måske ikke Og noget. så siger hun, nu kunne jeg hvad godt er der se, der hvad det så? var. Og mormoren griner lidt af hende. Jamen, du skal jo bare mærke. Prøv at se, der er en Nej, her. siger pigen, det er meget nemmere at kigge. Jeg kigger bare efter, hvad det er. Det var en skål, og den inde ved siden af, der var en kniv, der ikke var skarp. Og nu har pigen med de gule gummistøvler brug for en lille pause. Så hun finder en kat og synger en sang om en lille kat. Lille mus, kom op af hullet, kom og leg så fast. Nej, det må jeg ikke få i mor, far. Og siger de, for dig der ordentligt store bror. Nej, det var det. Det er dig, der er den store bror. Nu går pigen med de gule gummistøvler ind i et spejlrum. Spejlrummet er dekoreret af en kunstner. Han har tegnet på noget glas og sat nogle spejle op, og det er helt fantastisk. Man kan se sig selv mange etager ned, og man kan se sig selv mange etager op. Og pigen med de gule gummistøvler leger derinde i lang tid. Det ser ud, som om de står oven på hinanden. Og det ser ud, som om der er to af pigen med de gule gummistøvler. Så ser det også ud, som om, at der er mange etager hele vejen op. Og så er det bare spejlfup. Men det er rigtig sjovt.
og pigen med de gule gummistøvler bliver derinde meget længe. Nu skal vi altså snart hjem, siger mormor. Og så kører hun hjem igen. Ud på sin gåcykel og fuld fart. Du skal tage cyklen. Har du ingen hænder? Og det var historien om pigen med de gule gummistøvler. Hvad så med cyklen? Det har jo været en rigtig lang dag. Så tager mormor cyklen. Kan du have det godt? Hej. Kan du mærke det?